Lad os prøve at se nærmere på, hvad det vil sige at dividere 8 tredjedele med en tredjedel. Og lad os lige tegne en tallinje her. Her har vi 0, her har vi 1, her er 2, og så har vi 3 her. Og lad os prøve at markere 8 tredjedele på tallinjen. Og for at gøre det, skal vi opdele hver hele i 3 lige store dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9 tredjedele. Så her er 8 tredjedele. Det er 8 tredjedele. Hvis vi skal dividere med en tredjedel, kan vi se på det her stykke og tænke på, hvor mange trin af en tredjedel det vil tage at komme derhen. Hvis vi skal dele 8 tredjedele op i dele af en tredjedel, hvor mange dele er der så? Hvis vi hopper en tredjedel ved hver trin, så hopper vi i alt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trin. Vi bevæger os altså 8 trin for at komme til 8 tredjedele. Vi siger altså, at 8 tredjedele divideret med en tredjedel er lige med 8. Og hvorfor er det nu egentlig, det giver mening? Jo, altså når vi opdeler stykket i tredjedele, så er der 3 dele for hver en hel. Lige meget hvilken værdi vi dividerer med, får vi den værdi gange 3 trin. 8 tredjedele divideret med en tredjedel. 8 tredjedele divideret med en tredjedel er altså lige med 8 tredjedele gange 3. Vi kan skrive 3 sådan her, men 3 er også det samme som 3 over 1. Okay, vi ved allerede, hvordan vi ganger brøker. Vi ganger tællerne med hinanden og nævnerne med hinanden. I tælleren står der 8 gange 3, og i nævneren står der 3 gange 1. 3 gange 1. Og det giver os 24 tredjedele. Det er 24 divideret med 3. 24 divideret med 3, det er lige med 8. Lad os nu se, om det også giver mening, hvis vi dividerer med et andet tal. Vi ser nu på 8 tredjedele divideret med 2 tredjedele. Divideret med 2 tredjedele. Og vi kan først dele stykket mellem 0 og 8 tredjedele op i lige store dele af 2 tredjedele hver. Hvor mange trin af 2 tredjedele skal vi tage for at komme til 8 tredjedele? Og lad os lige prøve at få styr på farverne her. Vi tager et trin. Vi startede med at tage et trin. Sådan. Og to trin. Og tre trin. Og fire trin af hver 2 tredjedele. Vi kan altså se, at 8 tredjedele divideret med 2 tredjedele er lig med 4. Giver det mening? Nu gør vi det samme som før. Vi så lige før, at hvis vi dividerer med en brøk, er det det samme som at gange med den reciproke værdi af brøken. Vi ganger altså med 3 halve eller 3 over 2. Den reciproke værdi af en brøk er en brøk, hvor vi bytter rundt på tæller og nævner. Vi ganger med 3 halve. I tælleren får vi 8 gange 3, som er 24, og i nævneren får vi 3 gange 2, som er 6. 24 divideret med 6 er lige med 4. Giver det mening, at resultatet er det halve af den første opgave? De to regnestykker er næsten ens. I den første dividerede vi dog kun med 1, mens vi i den næste dividerede med 2. I den anden opgave tog vi nemlig dobbelt så store trin. Derfor skal vi kun tage det halve antal trin. I den første opgave så vi, at det gav mening at gange med 3. For hver hele tog vi nemlig 3 skridt.
Når vi dividerer med en brøk, ganger vi altså med nævneren og dividerer med tælleren. I den anden opgave tog vi dobbelt så store skridt som i den første. Derfor skulle vi tage halvt så mange trin. Forhåbentlig giver det hele mening. Rent teknisk er det nemt at dividere brøker. 8 tredjedele divideret med en tredjedel er det samme som 8 tredjedele gange 3 over 1. 8 tredjedele divideret med 2 tredjedele er det samme som 8 tredjedele gange 3 halve. Forhåbentlig har den her video forklaret, hvordan det egentlig virker.